Danmark kan ikke gøre en forskel på klimaområdet uden at have EU med. Jeg kender Samia som en dygtig, arbejdsom og samarbejdsvillig person. En god radikal, der vil kunne gøre en forskel i EU. EP-valget 2014 er afgørende for Radikale Venstre. I samarbejde med resten af kandidatfeltet vil jeg knokle for at sikre partiet et godt valg. For vi må og skal tilbagevinde mandatet i parlamentet. Jeg vil gøre det klart, at EU er nøglen til at komme helskindet ud af krisen. Jeg vil vise, at EU ikke er et overklasseprojekt, men et demokratisk værktøj, der kan hjælpe samfundets allersvageste. Jeg vil skabe en modfortælling til de krisenærede EU-skeptikere, der lige nu har alt for frit spil. EU er med til at skabe fred i vores naboområder, og EU beskytter os mod klimaforandringer. Men EU handler også om alt det nære. Jeg vil fortælle både Kim og Karim, at EU forbedrer vores hverdag hver dag. Det gælder den farlige kemi i vores børns legetøj, renheden af den luft, vi indånder, og kvaliteten af vores fødevarer. EU sikrer, at unge kan læse i udlandet. EU betaler din flybillet, hvis du skal til jobsamtale i udlandet. Men der er også plads til forbedring. EU's handelsbarriere forhindrer mange tredjeverdenslande i at udvikle deres eksport. Tusindvis af flygtninge strander i Sydeuropa, og mange overlades til et usikkert liv på gaden på grund af det enorme pres på asylsystemerne. I mange EU-lande krænkes homoseksuelle og transpersoners helt basale rettigheder af staterne. Endelig skylder EU sine unge medborgere at gå aktivt ind i kampen imod ungdomsarbejdsløshed. Fokus skal rettes fra symptombehandlende hjælpepakker til at skabe jobs og vækst. En stor udfordring bliver at få borgerne til stemmeurnerne. Derfor vil jeg ud og møde vælgerne på deres præmisser, i deres boligområder og på deres uddannelsesinstitutioner. Jeg vil kæmpe for en øget valgdeltagelse, også blandt de unge og også blandt nydanskerne. Min kampagnegruppe og jeg har flere events på tegnebrættet, og vi vil rigtig gerne have dig med.